Hej alle sammen. Det er med en vis ærefrygt, men også en stor glæde at skulle sidde her foran mit kamera i dag og fortælle om de 7 trin til følelsesmæssig frihed. Og jeg tror egentlig, at jeg kan binde en rigtig fin sløjfe om den her rejse, jeg har været på i forbindelse med den ayurvediske uddannelse. Og det var faktisk også grunden til, at jeg valgte at tage den her uddannelse, var at mærke den her mentale ubalance, som jeg har haft, specielt efter min ulykke for 2 år siden. Jeg har sikkert altid haft lidt en form for skyhed over at skulle mærke mine følelser og give udtryk for mine følelser. Så i forbindelse også med de her 7 dages detox, der fandt jeg ud af, at der var rigtig meget mørke, som trængte til lidt lys. Så jeg vil gerne prøve at fortælle mine oplevelser om de her 7 trin, som jeg synes har været helt fantastiske. De 7 trin til følelsesmæssig frihed skal være en rejse, og mange tror måske, at det er hårdt at skulle igennem, men netop de her 7 trin, føler jeg i hvert fald, har været en åbenbaring, hvor at det har været faktisk spændende og lærerigt at kigge på sig selv, så det har ikke været så smertefuldt, selvom jeg synes dengang, at oplevelsen var smertefuld. Men lad os gennemgå de 7 trin. Det første trin, det er, at du skal tage ansvar. Du skal simpelthen tage ansvar for din oplevelse. Ikke være afhængig af, hvad andre føler og tænker, men selv komme tilbage og mærke dig selv. Hvad ønsker du? Så du ikke reagerer sådan per automatik, men at du stopper op og mærker efter, hvad er det egentlig, der sker. Og det andet trin i processen, det er der, hvor du skal begynde at identificere det, du føler. Mange af os, vi har ikke tid til egentlig at sætte ord på, hvad vi oplever. Så det er rigtig rart at kunne sætte sig ned og lukke øjnene og prøve at gengive den her smertefulde oplevelse eller situation. Prøv helt neutralt. Det er faktisk lidt mindfulness at skulle sidde her og bare observere hele den her situation en gang til. Og hvad var det egentlig, du følte? Følte du dig vred? Følte du dig ydmyget? Var du skamfuld? En masse følelser kan du sikkert gengive. Og det tredje trin, det er her, hvor du skal være vidne til det, du føler i din krop. Simpelthen komme ned og mærke, hvorhen i kroppen mærker du det. Og du har jo også lige været i foregående trin været med til at identificere en eventuel vrede eller en skamfuld oplevelse. Så typisk vil du kunne mærke noget i maven, eller du kan mærke noget i dit hjerte, her ved brystet. Der er også nogen, der kan mærke noget i halsen eller i hovedet. Så det er blot at fornemme, hvor er det, du mærker noget spænding, en form for stivhed, eller det kan også være, der slet ikke er noget kontakt endnu. Men brug det her trin til ligesom at mærke og fornemme kroppen. Og det fjerde trin, det er der, hvor at du skal udtrykke følelserne privat for dig selv. Og det første, du skal gøre, det er, at du tager et stykke papir, og så prøver du at skrive ned alt, hvad du oplevede i forbindelse med den her smertefulde oplevelse. Hvad gjorde du? Hvad sagde du? Var der andre med i historien, eller det du oplevede? Og skriv alt ned i den mindste detalje. Og når du er færdig og føler, at du har skrevet alt ned, så tager du et nyt stykke papir, og så prøver du at gengive historien med den anden persons øjne. Det er lidt sværere, men prøv alligevel at give dig god tid. Bare læg pennen et øjeblik, gå en tur, og så kom tilbage, og så fortæl, hvad den anden person rent faktisk oplevede, hvordan han eller hun så dig, hvad du sagde. Og når du er færdig med det, så tager du endnu et nyt stykke papir, og så prøver du at genfortælle episoden, oplevelsen, helt objektivt, ligesom en journalist.
Og jeg synes faktisk, at det var utroligt med det sidste brev, det tredje brev, hvor at jeg skulle være en helt objektiv person, journalist, der skrev om episoden, at jeg nu pludselig kunne se episoden eller oplevelsen fra et helt andet perspektiv, en helt anden følelse kom i min krop. Så fantastisk at skulle fordybe sig i de her 3 breve. Og det 5. trin, det er der, hvor at du skal slippe følelserne fri gennem et ritual. Og det tog mig faktisk nogle dage, før jeg var klar til det. Så igen, giv dig god tid imellem trinene, og gør det, når du føler dig klar. Men ritualet, det kan være, at du river brevene i stykker. Det kan også være, at du brænder dem. Det kan være, at du graver dem ned i haven. Men det er rigtig vigtigt, at du laver det her ritual, så du ligesom kan sætte den her skillelinje fra din fortid, altså det du har oplevet, og til der, hvor du er nu. Og det 6. trin, det er der, hvor at du skal dele dine oplevelser med en anden person, eller et dyr, eller et træ i haven, hvis du ikke føler, at du kan dele det med et andet menneske. Det kan også være din terapeut, eller en, du føler dig rigtig fortrolig med. Men det er vigtigt, at du får ligesom udtrykt episoden her. Og jeg følte faktisk, at lige ved det her trin, så var episoden blevet så neutral, så jeg havde ikke behov for at gengive historien. Rigtig god oplevelse faktisk, at jeg ikke havde brug for at dykke mere ned i følelsen. Men det kan jo også være, at jeg igen har svært ved at dele, så jeg vil prøve at gentage de her 7 trin på et senere tidspunkt, og så se, hvordan det her 6. trin så fungerer for mig. Og det er også vigtigt, at du ved det 6. trin her ikke deler det med den person, som var involveret i din oplevelse. Fordi personen kan sikkert ikke forstå, hvad det er, du siger, og kan måske gengive historien på en helt anden måde. Det er rigtig vigtigt, at personen bare lytter til det, du har at sige. Og det 7. og sidste trin er der, hvor at du skal fejre, at du har gennemgået de her trin. Og det er rigtig vigtigt, at du fejrer det. Det kan være, at du inviterer nogle mennesker til noget champagne. Det kan være, at du går en tur. Det kan være, at du tager på en forkælelsesweekend. Prøv virkelig at markere det med en stor fejring. Du har lavet et kæmpe stykke arbejde. Og jeg håber, at du bliver interesseret i og nysgerrig på at prøve den her lille øvelse. For mig har det virkelig været en øjenåbner at kunne mærke den her frigivelse af noget gammelt, gamle tanker, gamle følelser, gamle traumer. Og hvis du har lyst, så er du velkommen til at kontakte mig, hvis det er, at du har brug for en tredje person til bare at lytte til, hvad du siger. Og jeg har jo allerede lidt erfaringer med det, så jeg er meget interesseret i at kunne hjælpe dig, så du kan bare tage kontakt med dig. Og nu håber jeg bare, at vi alle sammen kan få det her rum til bare at være os, og springe ud og være glade. Tak for at I lyttede.